velkommen til. I dag skal vi prøve et tilfældigt marbleskin challenge. Jeg har valgt 5 marbleskins og givet en tilfældig våbenfarve til dem hver. Vi har grå, grøn, blå, lilla og guld. De 5 marbleskins bliver blandet tilfældigt, og det skal I få, men så kun bruge den farve våben resten af spillet. Er du ny, håber du lyst til at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i iTunes, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldJay. Mange tak til alle, der bruger den. Og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Som I kan se, jeg hoppet ind i et rank game. Og kunne jeg så godt tænke mig at komme hele vejen op til Unreal. Der er altså guld lige nu. Vi har så fået Emma. Så det vil sige, at vi kommer at bruge blå våben. Der er en god chest dernede. Og der er mange, der lander her. Jeg skal huske, at man altså kun bruge blå våben. Og der er jeg heldig. Der ligger et blåt våben allerede. Lad os se, hvad får vi her. Der var et til blåt våben. Der er altså en shotgun. Og en god start allerede. Og der er Mies. Der er også en spiller der. Og der er en bagfra. Perfekt, den var du ikke klar på. Vi får poppet ind til Mini. Jeg var så sikker på, at jeg var død der. Du havde så også en gatekeeper. Det var lækkert nok. Tag den der sidetønne. Nice. Jeg skal ud og fange igen. Der er stadig nogen, der skyder herovre. Der er shockwaves. Der kravlede du rundt. Det var endnu et kill. Der er en til dernede. Kom så. Og får 64. Du er så også rimelig færdig. Jeg ved ikke, hvor du vil henad. Hvad laver du? Kom så. Hvad så snit? Ja, der fik jeg dig. Okay, 3 kills. Altså en sindssygt god start. Du kan godt lige bruge et medkit. Så skal vi så hen til The Raft, og så have medaljen ud. Og medkit. Nope. Der var shockwaves. Det må vi altså gerne bruge. Hæng til der. Så er du altså kommet til det forkerte sted. Og får vi testen her. Det er faktisk en combat. Havde den været blå, så havde taget med det samme med den. Den desværre ikke. Du havde jo medikat her. Så får vi lige poppet det, og så skal vi ellers bare videre igen. Og der kommer en. Du hører en bagved. Jeg vil altså meget gerne lige få fightet først. Kom så. Yep. Du døde pænt hurtigt. Det var lækkert nok for os. Men der er en til spiller. Ej, du har skjold. Du bruger bare det der skjold der. Og autoturret. Så er skud ved skjoldet. Og så 38. Jeg tror, der er 2 spillere her. Ja, jeg fik der. Så popper vi et big shield. Jeg tror, jeg blev ramt samtidig med, at jeg fejlede ham der. Han havde bare én taktik, og det var skjoldet fremme. Så var det autoturret. Jeg tror, der er ham bagved. Jeg gør det også. Han får 84. Nu flygter du. Kom dog tilbage igen. Så der ikke flygte frem mig. Helt over nu. Okay, så tager vi altså til Raften-tur. Den at tage Emma ud. Også der skin, ja. Så det kommer til at forvirre de andre sindssygt meget. Så de kunne få scanningsmedaljen. Så vi kan scanne spillere. Og der er en, der har fået medaljen, kunne jeg se. Der blev lige scannet og op på minimappet. Har den altså også blevet taget, kan I se. Så jeg tror, vi kommer til at gemme de her shockwaves. Hvis nu vi skal efter personen. Lad os bare komme ud og kigge en gang. Der er i hvert fald skud derinde. Så jeg tror stadig, der er 2, der fighter. Lad os bare prøve at bygge os op her. Jo, der er en derovre på den anden side. Ja, der er 2. Jeg tror bare, jeg venter her lidt. Vi får dem til at fight. Jeg kunne bare shockwave derovre. På 64. Ej, du snit. En, der bare bygger op der. Kan ikke lige stå det ned. Sådan der. Hvad skal du? Jeg skulle lade den der. Au. Du ramte hårdt. Yeah. Ej, vi begge to shockwavede. Det var så forvirrende. Hun er altså helt over nu. Der skulle bare lige et skud til. What, hvor var det der heldigt? Du skal bare skynde at stå inden der er nogen, der tager de der shockwaves der. Der er shockwaves. Medaljen. Så haps. Og så kronen kan vi også godt tage. Og så er der et jetpack. Det må vi egentlig også godt bruge, fordi det er jo bare mobility. Altså kun vores våben, der skal være blå. Så væk med shockwaves. Kunne måske gøre sådan her. Så vi også har der shockwaves. Den der i. Vi fik og guld. Det kunne være så fedt at spille med den. Det går altså ikke. Vi må kun bruge blå våben. Lad os lige skynde os herude bagved, fordi så kan vi se de næste zoner. Vi går rundt derop. Så skal vi bare lige ud en gang. Med den her blå burst. En tilbage. Nice. Ej, der er også et big shield. Så får vi også lige poppet. Og der er scannet med den. Går ikke ud fra, der er andre herude inden. Jeg tror, det er der. Så det er bare op med kortet nu. Vi har altså 7 kills, og der er stadig 23 andre tilbage. Det er rimelig sindssygt. Og så har vi medkittet. Det kan vi også lige få poppet. Så skal vi ellers bare afsted, fordi zonen bliver så mindre og mindre. Tag minis med. Så er det afsted igen. Jeg tror også, der var en, der havde en flowberry. Af dem, der har fightet i raft. Så lad os lige prøve at kigge den der fight der. Jeg skulle mærke, at han ligger her omkring. Yep. Der er 2 blå berries. En der, og der er en der. Og der er ikke en blå combat. Ja, der er ikke. Så skal vi bare videre. Og hvis jeg er der til andre challenges, så skriv ned i kommentarfeltet. Det kunne være mega fedt at se. Der er en skattekiste der. Lad os lige få at grave den op. Så hvad den gemmer på. Der er ikke nogen, der skal skyde mig imens. Der er bare lidt af hvert. Du kan godt bruge et medkit. Eller de der shield-tønder. Der er faktisk også blasius. Så tager vi dem. Vi får kastet.
Så er vi fuld liv igen. Og så skal vi ellers bare rundt og få nogle andre, vi kan fighte. Vi er også ned i sådan en bunker derovre, fordi så kan vi lige modde vores våben, så de bliver endnu bedre. Måske finde en combat for den her burst, her, vi har. Lad os prøve at top til bunkeren. Og det gode er jo, at vi har jo scanningsmedaljen. Så hvis der er nogen nede i bunkeren, så kan vi altså scanne dem, inden vi går derned. For de har gået ned i en bunker. Og især i rank, der vil altid sidde nogen dernede nærmest. Så det er sindssygt godt at tjekke, inden man går derned. Eller virkelig overveje, man skal gå derned. Men nu scanner medaljen, og der er altså ikke nogen dernede, så det er perfekt for os. Nu kan vi gøre sådan der, for der ikke er andre, der kommer ned. Kan vi så få en blå combat og en blå shotgun? Og dem her, der er ikke blå våben i. Altså, jeg kunne lidt af guldvåben. Og guld skal vi også lige med. Så har vi dem her over. Altså, ikke nogen combat. Og der er også en striker der. Jo. En combat til os. Så må vi undvære. Så går vi herover til. Og så skal vi lige have drum mag på. Så vi har 5 skud i vores. Hvad hedder det? The Gatekeeper. Så skal vi have red eye på. Drum mag. Så tager vi laser. Og så har vi altså også en rimelig god burst. Og der skal ned igen. Og der er altså ikke nogen, der bliver markeret. Så vi kan bare gå op igen. Og den der medalje helt derude. Den er faktisk ikke blevet taget. Så vi kunne tage ud og tage den. Fordi altså den medalje, der gør man for liv per kill. Så hvis vi kan det. Lad os prøve at komme ud til den. Så bare fight alle, hvis jeg er på vejen. Gå ind her i bil. Så ud. Han får 30. Jeg ved med at skyde. Der er en spiller bag mig. Altså, jeg tror, du blev markeret, kunne jeg høre. En derovre. Så en heroppe. Prøv at gøre sådan der først. Tag vi den der. Så går du ned. Yep, det var et kill. Og så burde ham den anden komme frem nu. Hvis du har lyst. Du må sidde her og gemme dig et sted. Kan jeg ikke lige se dig. Så er det godt, vores medalje kan scanne lige om lidt. Og medaljen her, den er blevet taget nu. Der var ikke nogen, der blev scannet. Vi kunne bare tage på Lunaen måske. Og jeg tror, vi gør noget endnu federe. Prøv at køre derop. For den har kun 30 liv, den her bil her. Det er virkelig ingenting. Så zup. Jeg skal bare lige lande herop. Hust frem. Det var en perfekt landing. Kom, du springer den. 3, 2, 1. Hvad er det så ligesom i et emerge, der eksploderer? Claim for det. Vi kan da finde den på agonj.dk. Og der er nogen, der har en kæmpe fight hernede. Der. Jeg tyver ud. Vi fik en. Og han falder ned nu. Men hvordan overlevede du det der? Han får 60. Der skal vi altså bare ned. Oh. Ej. Det var du slet ikke klar på det der. Hold op, det så fedt ud. Jeg vader bare ind i. Jeg boksen her. Prøv at se. Altså, Mythic SMG. Den der Gwenpool Stuhl Micro SMG Mythic. Den er så sindssyg. Prøv at se den guldburst. Der er så mange ting her, jeg gerne ville have haft med. Men jeg kan ikke. Og der er en der, hvor der også skal ned. Så det må være Artemis, der en, der har. Så lad os lige få fundet dig. Den hedder Artemis. Ej, der er en, der sidder i træet. Okay, det bliver sjovt for dig nu. Jeg har set dig. Du kan altså ikke gemme dig mere. Du er rimelig snit. Du falder ned nu. Jeg ved ikke helt, hvad du prøvede med den. Så det virkede ikke. Jeg er ked af at sige. Hvad er din våben? Det kan vi altså ikke bruge til noget. Døde Artemis så. Eller er hun stadig live? Jeg tror, hun døde. Det var lækkert nok. Så det kunne også, der kan scanne nu. En, der flyver over os. Ej, så bliver usynlig. Den skal altså lige af med. 29. 29. Så ser den skudder bagfra hele tiden. Åh, jæt. Ej, kom så. 29, 58 cracket. Du er så snit. Hvordan er du så her? Eller du flyver videre? Eller du flyver helt derovre? Det er altså meget langt væk. Du kan ikke se dig mere. Og storm kommer også, så vi skal så altså også bare afsted. Yeah. Ved på, at der kun er 6 andre tilbage. Der er en oppe på broen derovre. Nej, vi har meget gerne fejl. Kom frem. Du snit. Østen her, den kan altså også ramme sådan rimelig godt. Den er ret laser. Hvad havde du så? Du havde flere shockwaves. Du har stor mikro SMG. Det tror jeg, at vi prøver at tage med, fordi zoom bliver mindre og mindre. Og der er ikke så meget sådan noget en long range fight. 5 andre tilbage. Der må næsten sidde en dernede i huset. Jeg kan også se, at der er en bunker herovre. Jeg kan altså også godt være, der sidder en ned i den. Der skud. Tager vi derovre først. Jeg skal ikke engang. Altså mange her. Hej med dig. Du er færdig nu. Kom så her. Yep. Der er en bag mig. På. Der er altså mange derovre. De får landet alt sammen. Han får 44. 76. Det var endnu en kill. Okay, nice. Er der kun 2 andre tilbage. Du havde altså den anden medalje der. Den vil jeg gerne have. Den der skyder nu. Hvor skyder du så henne? Jeg er på bakken. Jeg kommer op til dig. Tag den her. Du skal ned nu. Det er jo perfekt. Tag vi ned til dig. Du snit. Det er godt nok også. Du må altså ikke dø nu. 67. Må jeg lige få på den her flowbarry her. Det bliver nødt til. Så skal jeg virkelig ikke dø. Nu får han også healet. Der kommer du. Ja, perfekt der. Så der er kun en tilbage nu. Jeg ville ønske, at jeg kunne tage dem der i guld med den. Det går altså ikke. Så har vi minis med. Og den sidste er altså ikke i nærheden, fordi der blev lige scannet. Men jeg synes, jeg hører skud heromme. Ja, der er en der. Det er altså den sidste person. Det er bare helt derovre, I kan se. Hvad så? Jeg har altså set dig. Jeg ved, hvad vi gør. Vi fik mor derinde. Så går vi ned og gør sådan der. Det bliver godt der. Så kan du slet ikke komme ud nu. Storm kommer altså. Ej, det er godt der. Yep.
Du kan altså ikke komme ud. Det eneste sted er det her, fordi der kan altså ikke få lov til at sende væk. Du kan altså ikke komme ud. Du kan prøve alt det, du vil. Send væk her. Og det kan heller ikke. Og du skal ikke ud her. Lad være med det. Stop, den kommer jo fandt lige om lidt. Jeg bliver ved med at holde dig ude. Skal lige vende ramme, så vi kan kigge på hinanden. Og lige emote. Jeg står altså lige her. Lige ved siden af dig. Du vil jeg slå tom nu. Oj, jeg kan ikke hoppe. Hvad sker der? Jeg kan ikke hoppe overhovedet. Ej, det er mærkeligt. Jeg kan ikke hoppe. Jeg skal altså ikke løbe til, at jeg ikke kan hoppe. Det går ikke. Hvor var det mærkeligt. Jeg prøvede virkelig at hoppe med den. Altså, det kunne jeg ikke. Tænk, så jeg faldet ned ad bakken, og så var død. Jeg havde ikke været så godt med den. Det blev vi så vant ved. Hvis du kunne lide videoen, så skal jeg give den et kæmpe stort like. Eller så bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.